regn og haglbyer mange steder. Det gælder især en vestlig del af landet, men der kommer også sol. Lidt til frisk vind fra sydvest og temperatur omkring 5 grader. Du lytter til Radio 24/7. Danmarks nyheds- og debatradio. Hør os live eller on demand på radio247.dk. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bruun og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Hvad laver du, Kirsten? Jeg lægger lige sidste hånd på nogle dokumenter, jeg har fået fra min chefhøver. Okay, du vil godt blive på her om ja, tak. 25 år. Det er jeg klar over. Men jeg har simpelthen fået lavet et tillæg i mit testamente, og det skal jeg lige have kigget igennem. Min chefhøver, Caroline Nemeth, har lige sendt det over. Men det er bare fordi... Ham er der ikke nogen, der løber om hjørner med. Det kan jeg godt fortælle dig. Hvem? Caroli. Den ungarske ile, kalder vi ham. Okay. Vi er på om 5 nu. 4. Ja, ja. Klar. Parat. Skarp. Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Hvidovre Hospital laver knæfald for Saudi Sheikh. Så er der godt nyt til alle, der ikke før kunne finde deres eksakte karaktertræk repræsenteret i emoticons, og vi bringer en advarsel. Men allerførst til Hvidovre Hospital. Nu kommer det nemlig frem, at den saudiske ambassadør i Danmark, Sheikh Mohammed Ibrahim Al-Agail, har tyranniseret personalet og krævet særbehandling til sin hjerneskade mor på Hvidovre Hospital. Ifølge kilder til Ekstrabladet skulle sygesenge være blevet nedlagt på grund af den ekstra omsorg, olie sheikhen har krævet. Det er betyder, at syge danske skatteydere har måttet undvære behandling, de har haft desperat brug for. Ligeledes har sheiken og hans familie forventet, at personalet bukkede og skrabede for dem. Altså, de opfører sig jo, som om de var medlemmer af den danske kongefamilie. Det er dybt udemokratisk, siger en overlæge på Hvidovre Hospital til den korte radioavis. Og så er der godt nyt til alle, der ikke før har kunne finde deres eksakte karaktertræk repræsenteret i emoticons. Om sider kommer der farvede emojicons. Mennesker har jo mange forskellige farver, og derfor er det vigtigt, at emojis også afspejler samfundet, udtaler chefredaktør på Ethnica til Metro Express. Desværre må blandt andet spastikere, siamesiske tvillinger og rødhårede se sig forbigået i denne omgang. Jens Ross, der er psoriasis-patient, udtaler, mennesket har jo mange forskellige hudsygdomme, og derfor er det vigtigt, at emojis også afspejler det syge samfund. De nye emojicons kan hentes med næste iPhone-opdatering. Og vi bringer en advarsel. En korte radioavis gør opmærksom på, at der er påvirket salmonella i noget hakket kyllingekød produceret af virksomheden HK Scan. Fødevareminister Dan Jørgensen anbefaler alle, der er i tvivl om, de har købt salmonella-inficeret kød, om at rette direkte henvendelse til ham på telefon 33 92 33 01. Symptomerne ved en salmonella-infektion kan blandt andet være diarré, kvalme, maveknep, opkast og feber. Så hvis du har et eller andet af disse symptomer, bedes du ligeledes rette direkte henvendelse til fødevareministeren. Med bare den korte radioavis. Mit navn er Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Og tak, Kirsten. Det var så lidt. Hvis du lige giver mig to sekunder, jeg skal lige sætte min John Hancock hernede. Kirsten Birgit. Hvad er det for noget? Det er mit testamente. Dit testamente? Ja, efter det slapper ras ude i Grundtvigskirken i går. Ja. Så har jeg besluttet mig for at få lavet et tillæg til mit testamente, som siger, at hvis jeg skulle dø i en terroraktion, så må der ikke komme nogen politikere til min begravelse. Hvorfor dog det? Ja, hvorfor dog det? Ja. Skal de bruge mit minde til at sidde og græde krokodilletår og få stemmer? Nej, tak. Det vil jeg gerne have mig frabedt. Men nu var det jo... Og stå der og sige, Kirsten Birgit ville have tilgivet gerningsmanden. Jeg kan godt sige dig, at hvis mig og den mand, der slog mig ihjel, potentielt set mødtes i det hinsides, så ville jeg kværke ham ind i det næste efterliv. Ja. Men tror du ikke, familien til de afdøde der, synes det er meget fedt, at der har været nogen ude at vise sympati med deres heltemodige gerninger? Der er jo ikke nogen tvivl om, at Finn var en helt og var heltemodig. Nej. Men der er jo ikke nogen politikere, der skal bruge hans død til at fremstå mere sympatiske. Er der ikke noget underligt i at komme til en begravelse hos en, man ikke kender? Helt ærligt, Rasmus. Hvad? Vil du komme til en eller anden, som du ikke kendtes begravelse, vil du ikke synes, at du var indtrængen i deres liv?
Nej, altså, det er jo meget normalt, hvis der er en eller anden kendt, der dør, man lige kommer ud og markerer i kirken. For eksempel Natasha. Jeg kom desværre aldrig ud til hendes begravelse. Sangerinde der, du ved. Op med hovedet, min ven. Op på hesten igen. Op med... Kender du den? Nej. Nå, men hun døde jo. Prøv at synge lidt mere af den. Jamen, jeg kan ikke. Det er sådan, den går. Hey, hey, op hvorfor med hovedet. Skulle du til hendes begravelse? Jamen, det var fordi... Tænd dog et lys i en vindueskarm. Ha' dog lidt anstændighed. Hvad med at gøre det privat? Og ikke fordi du skal tage ind til en begravelse og tage en masse selfies. Stå der og tude over en eller anden, du ikke engang kender. Nej, men det er... Det er sgu da noget for en forstilling. Jo, men det er jo noget, der berører os alle sammen. Nasse på et minde, føj for satan. Åh ja, Kirsten. Altså, det er jo noget, der berører os alle sammen, når der er terrorangreb i Danmark. Ja, tak, og det er vi da alle sammen bevidst om. Jeg står der ikke og tropper op og står og tuder ude i Grundtvigskirken. Nej. Nej. Så hvad så? Så i dit testamente står der, at du vil ikke have... Jeg har sat Caroli Nemeth til at sige, at hvis der kommer nogen politikere til min begravelse, ja, så sagsøger han dem direkte ind i efterlivet. Han suger til den sidste blodstråbe. Mm. De er færdige! Og der er ingen, der fucker med Caroli. Nej. Det kan jeg godt fortælle dig. Okay. Hvis han kommer efter dig, Rasmus, ja, så er det bare om at realisere alle dine aktiver... Og kom ud af landet. Fordi han stopper ikke, før du er færdig, mand. Nej, men jeg skal nok lade være med at komme og til begravelse. Og det er derfor, jeg har ham på min side. Ja, jeg skal nok lade være med at komme til begravelse. Der er ikke nogen, der kommer juridisk efter Kirsten Birgit. Nej, det tør de ikke. Bare rolig. Jeg holder mig langt væk. Ja, tak. Nemeth og Sikkerti. Det er lidt en svær dag i dag, synes jeg, fordi der har været breaking news 2 gange nu i løbet af dagen. Ja, de rutter også med ind. Jamen, hvad gør vi her? Altså, der har været breaking news med Mærsk, der sælger ud af aktierne og Lego-regnskabet. Det kommer egentlig lidt bag på mig, at det lige frem er breaking news. Ja, det går godt for Lego. Ja. Ja, det har der gjort i nogle år efterhånden. Mm. Hvad rager det mig? Så vi skal ikke gøre noget med den, eller hvad? Nej. Hvad med Mærsk? Hvad med dem? Ja, skal vi lave noget med dem? Der har været breaking news på... Jeg gider ikke, at Mærsk en gang til skal til at spille med muslerne op på aktiemarkedet, bare fordi, at der er nogen, der har trådt dem over tæerne. Det er præcis det samme med Berlingske Tidende og Riffelsyndikatet tilbage i 80'erne. Nå, det kan jeg ikke lige huske. Hvad var det? Ja, det var fordi, at Berlingske Tidende kom til at sige noget om, at Mærsk måske havde haft snuden lige lidt for langt frem under 2. verdenskrig. Ja. Og med noget værnemageri og så videre. Ja. Riffelsyndikatet. Faktisk ja. I det hus, vi sidder, Rasmus. I det her hus? I det her hus. Ja. Riffelsyndikatet. Okay. Ja, det skrev de om. Så dumpede Mærsk jo aktierne, ikke? De er skide bange for, at det kommer frem, at de sejler våben rundt i hele verden. Mm. Men sådan er det jo. Er det noget, vi skal... Og det tjener penge. Er det noget, vi skal berøre? Det ved folk sgu da godt. Nå, ja, okay. Okay. Jeg har en lille forspørgsel. Det er jo nærmest rigtigt, hvad man siger om din generation. Hvad siger man om min generation? At den er historieløs. Ej, det er den da. Det siger man da ikke. Nu er det anden gang på 5 minutter, jeg har måttet belære dig om, hvordan historien hænger sammen. Du er klar over, at der har været en anden verdenskrig? Jamen, jeg spørger... Ja, tak. Jeg spørger bare og der for... også har været en første? Jo, det er jeg godt klar over. Der har ikke været nogen nulte. Man tæller først ved 1, Rasmus. Ja, ja. Jeg ved det godt. Og den næste i rækken vil så i så fald blive en tredje verdenskrig. Kirsten, ja, det er jeg også godt klar over. Og så en fjerde. Ja. Og så en femte, og tak. Så tæller man op. Tak. Jeg spørger også kun for at finde ud af, om vi har en historie her. Om vi skal med på det jeg her. Jeg har en historie. Du har jeg er ikke historieløs. Nej. Men dig, ja, det ja, men jeg... må du jo så selv bevise. Ja, ja. Ja. Ja, Hassan. Det er dit svar til alt. Nej, det er det ikke, Kirsten. Men jeg er jo nødt til at spørge for at vide, om vi skal lave en historie. Hvor lang tid tror du, 100-årskrigen varede? Hvad med 3-årskrigen? Noget bud? Kirsten, jeg gider ikke det der. Hvad tror du, der kom før den anden puniske krig? Prøv at høre, Kirsten. Det tangerer mobning på arbejdspladsen, det her. Og det, at du giver mig en Barbie-dukke med et kamera hjem til min datter, det er simpelthen så nederdrægtigt. Og nu skal jeg herind og finde mig i at blive mobbet på daglig basis. At et kamera holder øje med en er langt mere behageligt, end at have 2 liderlige øjne på stilke efter en gammel kone. Efter mine fødder og min barm. Kirsten. Du spørger ind til min pat. Nej, hver dag. Bare for noget. Har du nu været på patten igen? Kirsten, prøv at høre.
jeg kigger ikke på dig på nogen bestemt måde. Mine øjne er heroppe, du. Ja, og fordi jeg på et tidspunkt har bemærket, at du er platfodet, så er det altså ikke ens betydende med, at jeg er på udkig efter og se, om jeg kan lave noget med dig, eller hvad det er, du tror. Det, så siger det, vi det. Kan vi komme videre? Jeg må bare sige sådan, at jeg værmer mig ved at drikke drikkevarer, som du har stillet foran mig. Jeg synes ikke det, jeg synes simpelthen ikke, det er sjovt at skulle blive mobbet. Men er det ude af systemet nu? Eller er der mere? Det ved jeg ikke, om det er. Synes du, at det er ærgerligt at blive mobbet? Så men... sig det som en mand, Rasmus. Kom så. Ja, jeg synes, det er ærgerligt, ærligt talt. Og... kom så! Ja, jeg går ikke med på den der, Kirsten. Kom så! Bare brød op! Slå på dit bryst som en gorilla! Ja... kom så! Det gør jeg ikke, Kirsten. Jeg vil ikke finde mig i det! Kom så! Jeg vil ikke finde mig i det. Kom så! Højere! Jeg vil ikke finde mig i det! Jeg vil ikke finde mig i det, Kirsten! Kom så, lad være med det, Kirsten! Kom så! Kan du så lade være med det, Kirsten? Der er du ved at være der. Kom så! Op i det røde felt! Kirsten... Vis mig, hvem du er! Ja, Kirsten, lad så være med det! Sæt dig i respekt! Lad være, Kirsten! Jeg vil ikke finde mig i at blive mobbet! Sådan! Jeg synes bare, det er ærgerligt, at det skal komme til det her. Jeg har en idé, Kirsten. Godt. Har du en oversigt over nyhederne i dag? Må jeg få lov til at få den? Jeg har ikke fået noget fra dig. Det, jeg har givet dig den. Prøv at kigge dine papirer igennem. Jeg har en idé, Kirsten. Det er fordi, jeg har set, at Morten Østergaard, han er på Twitter. Indenrigs- og økonomiministeren. Økonomi- og indenrigsministeren. Ja, den radikale. Og han har lavet sådan en Ask Me Anything, altså spørg Morten, hvor alle mulige... Twitter. Tror du ikke, jeg ved, hvad en AMA er? Jo. Jeg forklarer dig bare lige, hvad han har gjort. Er det dig eller mig, der er på Twitter? Det er dig. Ja. Men har du set, at han har lavet sådan en spørg Morten? Jeg har set spørg Morten. Ja. Og så kan man jo stille ham alle mulige spørgsmål om alt. Ja. Og nogle af dem svarer han på. Altså dem der ikke rigtig betyder noget, dem svarer han på. Noget med fodbold og elbiler og sådan noget, det svarer han på. Ja. Så med retssikkerhed. Fjernstyrede biler? Nej, elbiler. Ja, altså sådan noget, man kan styre? Nej, altså elbiler, som man sidder i selv og kører. Og hvad? Ja, du ved da godt, der findes elbiler. En ellert? Nej, vi er kommet lidt videre. Nå. No. Men han svarer på spørgsmålet, Anders. Altså, jo, skriver, at han engang vundet en ellert hos guldbæren. Har hun det? Ja. Hun købte en brunsviger, og så vandt hun en ellert. Nå. No. Okay. Den kunne køre 5 kilometer. Mm, det er ikke det handler om. Det, jeg vil spørge om, det er bare, om du kunne... Og man må jo gerne køre fuld, når man kører i en elbil. Kirsten, der er jo rigtig mange, der er interesseret i dig. Og synes, du er... Fantastisk. Ja, det ved jeg. Jeg tænker bare på, om du ikke også kunne lave sådan en Ask Me Anything. En inspirerende moden kvinde. Ja, en, der ikke har holdt op med at leve, bare fordi hun er kommet lidt op i årene. Ja, du har jo mange holdninger om alt, ikke? En mentor for de moderne kvinder. Og også for de moderne mænd. Ja. Så som dig selv. Ja, ja. Og det sker jo, at folk skriver... En, der kan få folk til at træde karakter. Samle nationen. Ja, ligesom... Ja, hvis du siger det. Ja, ligesom når du skriver Kirsten på pikken. Pikken! Pikken! Ja, når du har din klumme her. Din glimrende klumme. Ja. Så som har høstet roser fra både højre og venstrefløjen. Ja. Så tænker jeg, at man kunne skrive til dig og spørge om alt. Ja. Hvad for eksempel? Ja, hvad kunne man... Altså, man kunne spørge dig om... Spørg nu! Ja, man kunne spørge dig, Kirsten, hvad synes du om... Spørg nu! Ja, spørg! Ja. Hvis du har tænkt dig at spørge, så spørg dog. Ja, men Kirsten, hvordan var det? Så spørg for helvede! Ja! Hvad skete der i Titanien? For eksempel, da det gik ned ad bakke for dig, da du dækkede krigen. Det kan jeg desværre ikke nå at svare på inden næste nyhedsudsendelse. Men hvis du gerne vil, så skal der nok lave en AMA. Ja. Kunne du lige skrive på Twitter, at du, at man bare kan stille dig spørgsmål om alt? Ja, det kan jeg da godt, så må vi se, hvad der kommer ud af altid det. Altid også. Smid den op på Facebook også. Ja, det skal jeg gøre. Nyhedsudsendelsen her. Hvad har vi? Vi har Morten Østergaard. Den er meget god. Ja.
Og så har jeg hørt en overlæge udtalelse om den særbehandling, altid, som Scheiken har fået, og så måske lige været. Den er meget god. Vi er på om klar, skarp, parat. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm. Morten Østergaard i Twitter, rus, overlæge, særbehandlinger var ikke gået hos os, og vejret. Vi starter med Morten Østergaard i Twitter, rus. Hele 11 mennesker har smudt størs... Det er okay, Kirsten. Hele 11 mennesker har skudt spørgsmål afsted til økonomi- og indenrigsminister Morten Østergaard under hans succesfulde AMA-tiltag på Twitter med hashtagget Spørg Morten. Knaldende hårde spørgsmål som for eksempel dette. Hvilket gjorde størst indtryk på dig ved medlemsmødet i København i går? Hashtag Spørg Morten fra Twitter-brugeren Anna Eskildsen 1 svarede Morten Østergaard umiddelbart og ærligt på. Det gjorde han med den næsten meningsfulde sætning, dejligt store fremmøde, og især lægen, der talte om vilkår for afviste asylansøger, holder øje med det. Der var dog et enkelt spørgsmål, Morten Østergaard ikke nåede at svare på. Det var fra indvandrerbrugeren Rias Hal-Aiba, der stillede det utidige spørgsmål. Synes du ikke, at der er bekymrende tiltag i strid med demokratiske principper i regeringens antiterrorpakke? Det har ministeren ikke svaret på, men nu bliver der heldigvis ved hjælp af den nye overvågningssoftware af de sociale medier, der fulgte med den nye terrorpakke, for fremtiden holdt skarpt øje med Rias Hal-Aibas gøren og laden på de sociale medier. Overlæge, særbehandlinger var ikke gået hos os. Oven på historien om, at en saudisk sheik har krævet og fået særbehandling på Hvidovre Hospital, er flere overlæger nu ud og sige, at den var ikke gået hos dem. Vi går en dyd ud af at behandle alle lige dårligt. Og det er, at der er sgu ikke nogen, der skal komme og lave om på, ligegyldigt hvor mange oliepenge de har, siger en overlæge på Odense Universitetshospital, mens han trækker en kop espresso i en espresso-maskine til 100.000, hans afdeling har købt for nogle forskningsmidler. Jeg sætter en stor ære i at lege Gud, og Gud går ikke op i patientpleje. Og skrid så ud af mit hospital, du fejler jo ikke en skid. Og hvis du stadig har feber i morgen, så tager to panodiler og gå hjem og læg dig, siger han til den korte radioavises udsendte medarbejder. Og nu til vejret. Et kraftigt haglvejr truer med at have landet i løbet af dagen. Men der kan også komme lidt sol, temperatur op til 5 grader og lidt frisk vind. Det var den korte radioavis med mig, Kirsten Birgit Schiøtz, Kretz Hørsholm. Ja, tak, Kirsten. Så er vi ude. Det var så lidt. Bare lige et hurtigt spørgsmål. Er du... Jeg er sulten. Det var derfor, jeg overreagerede sådan. Nå, for jeg skulle til at spørge, om du har du fået lidt at drikke? I dag? Ja, tak. Jeg har vand her. Jamen, noget andet? En kop kaffe? Nej. Ja, har der været noget i kaffen? En whiskyjuice? Ja, for eksempel. Jeg har fået en enkelt. Det gør jeg hver dag, inden jeg møder. Ja. Det er bare fordi, jeg synes, du snubler lidt over ordene i dag. Snubler jeg over mine ord? Nej, altså ikke lige nu, men da du læste op, der var det som om, du havde det svært at formode, som om du, sådan, som du også, du talte lidt på samme måde, som da vi var på, på Portvins Bar her den anden dag. Kirsten? Jeg er på Twitter, Rasmus. Jeg har ikke tid til at svare på dine dumme spørgsmål, for jeg skal lave en AMA. Er der nogen, der spørger om noget? Du kan spørge mig om alt i løbet af de næste 12 timer. Mm. Brug hashtag spørg Kirsten Birgit. Ja. Sæt i gang. Der er ikke kommet nogen spørgsmål på Facebook endnu. Bare rolig. De skal nok vælte ind. Folk er meget interesseret i mig. Jamen, det er det, jeg ved. Jeg synes, du var lidt grov ved det danske sygehusvæsen før, i den der nyhedsupdate. Hvad tænker du på? Jeg tænker på, at min... Har du nogensinde været på et hospital, Rasmus? Ja, det har jeg. Det virker ikke som om, at de gør noget for, at man gerne vil blive ude. Nu er min kone tilfældigvis læge. Ja. Så jeg tror faktisk, jeg ved lidt om det danske sygehusvæsen. Det må jeg altså sige. Og hvad er så det? Hvad er det, du ved, som jeg ikke ved? Ja, at de gør det så godt, de kan, og de løber simpelthen så stærkt, de læger der. Løber hen til forskningsmiddelkassen? Ej. Har I fået en ny iPad hjemme i privaten her for nylig? Nej, det har vi. Nå, hvad med en god rejse til Rom? Sådan noget er der ingenting af, det kan jeg godt love dig. Nå, så er det altså bare noget, pressen har fundet på.
og afsløret? Nej, det er det, det selvfølgelig er ikke. Noget på sig. Nej, der er jo selvfølgelig nogle brødne kar her og der. Ja, ja. Men langt størstedelen af alle læger ja. Og sygehuspersonale, de sørger for, at patienterne ligger i deres eget pis og lort så lang tid som muligt, så de kan komme hurtigt hjem. Nej. Hvad med, at de brugte noget tid på rent faktisk at kurere nogen, i stedet for at sidde og lave papirarbejde? Det gør de altså også, Kirsten. Du er ikke klar over, hvor meget papirarbejde der er for sådan nogle læger der? Jeg er klar over, hvor meget løbehjulsarbejde der er for sådan nogle læger. Løbehjulsarbejde? Ja, tror du ikke, jeg har set, hvordan de løber og føjler rundt på de danske sygehuse? Det er der, fordi det de ene er løbehjul efter det andet. Det er der, fordi det er... Hvad med at gå i et rest tempo? Jamen, de kan jo komme hurtigere. Og boller med hinanden. Det er også kommet frem. Ja, hvad for noget? De boller med hinanden på tværs af afdelinger. Nej, det er... Inden i MRI-maskinerne, inden i røntgenmaskinerne, ligger de og nej. Boller hinanden. Hvor har du det fra? Og tager billeder af det. Hvor har du det fra? Indenfra. Hvor har du det fra, Kirsten? Det har jeg da set. Har du set det? Hvor? Jeg har en god veninde. Ja, har du set det, eller har du en god veninde? Som er proktolog. Nå. Og hun fortalte mig under en endoskopi engang, ja. At det foregik. Og hun er tilfældigvis Mogens Rubinsteins søster, så jeg tror nok, at hun ved, hvad hun taler om. Det er ikke sådan noget, jeg hører. Og så siger jeg ikke mere. Det er ikke sådan noget, jeg hører fra min kone, vil jeg bare sige. Nej, men det hvorfor kan skulle være... hun også fortælle dig, at hun lå og gjorde dig til handreje ude på Alverdens Kommunehospital? Hov. Jeg siger bare, hvad jeg ved, der foregår. Jamen, det foregår sgu ikke med min kone, det kan jeg godt love dig. Ja, så siger vi det. Hun har mange lange vagter, nej, har hun det... ikke det? Jeg... Lad være. Hvad? Jeg kan ikke lige komme hjem i dag. Kirsten, det skal du ikke begynde på. Hvad mener du? Er det ikke rigtigt, hvad jeg siger? Du skal ikke komme og påstå, at min kone er mig utro. Åh, der er lige kommet en ind ad døren med blodstyrtning. Jeg synes ikke, det er sjovt. Nu går vi videre. Det er fordi, du ikke kan sætte dig i respekt, lille mand. Det er det, jeg prøver at lære dig. Søde skat, ikke? Ja. Så lad være med det der. Sådan. Vil kom du så lade være med at komme med sådan nogle beskyldninger? Ja. Tal til mig, som om jeg er din kone. Kom så. Nej, det gider jeg i hvert fald sig ikke. Sig så, hvad du vil. Lad være. Kom nu. Stop. Jeg vil ikke have, du kommer og ser den mere. Jeg vil ikke have, du... Kom så. Lad være med det. Sig det så. Jeg vil ikke have, du kommer og ser den mere. Jeg... Kom nu. Lad være, Kirsten. Ja, jeg kan sgu godt forstå, hun gør det efterhånden. Kan vi komme videre? Ja, det kan vi da. Der er heller ingen grund til at ødelægge den gode stemning. Dan Jørgensen skal i samråd i dag. Nå? Det er noget med nogle økologiske biavlere i Danmark. De har nogle andre vilkår end i resten af EU. Og det skal han lige svare på, hvordan det kan være. Og så vidt jeg ved, så er der noget med, at man ikke rigtig kan overvåge, hvor bierne bevæger sig hen og høster deres pollen. Kirsten? Hvad laver du? Der er kommet spørgsmål på Twitter. Nå, hvad er der nogen, der spørger? Ja. Hvad bliver der spurgt om? Hvad er din favoritdrink? Jeg skriver, ja, det er en god flyvershus. Okay. Det er en god flyvershus. Hvem spørger? Det fik jeg altid på farskød. På farskød? Ja, når alle hestehandlerne fra hele kommunen kom hjem til os... Så var der flyvershusser, så gik jeg over og drak chatterne. Nå. Hvor gammel var du? 5, 6, 7 år måske. Ung pige. Der er en, der spørger, hvordan føles det at være sådan en verdenskvinde, alle ser op til? Det føles godt. Kort og godt. Hvem er det, der spørger det? Det er en, der hedder Axel. Det er på Facebook. Mm. En, alle ser op til. Det føles godt, skriver jeg. Men er også hårdt at opretholde. Mm. Johan, han spørger om... Man skal følge med. Ja. Det nytter jo ikke noget, at... Du, som Rasmus. Du skal ikke hive mig ind i det der. Aldrig har hørt om
2. verdenskrig. Det synes jeg ikke, du skal hive mig med ind i det. Så afslører du dig selv. Ja. Pinligt. Kirsten, der er en, der har et andet spørgsmål. Ja. Det er en, der hedder Johan. Han spørger, Kirsten, vil du ikke dele ud af dit intellekt og give os dit besyv med på de 2 statsministerkandidater? Hvem skal vi vælge? Den lille brede i det dyre sko, eller den høje med ansigtsoperationerne og Gucci-afhængigheden? Hvem skal man vælge? Hvem stemmer du på? Jeg stemmer ikke. Nå? Jeg går ned, og det gør jeg hver gang. Mm-hmm. Og så skriver jeg, nyt system, tak. Du skriver, nyt system, tak? Nyt system, det er, hvad jeg vil have. Okay. Så du skal ikke... Det var kontroversielt, hva'? Det havde du ikke troet om mig. Men du stemmer ikke bare blankt, eller hvad? Nej, for stemme blankt, så siger du ikke noget. Nej, jeg siger, nyt system, tak. Hilsen Kirsten Birgit. Okay. De ved godt, hvem jeg er. Ja. Skriver du det som svar, så bare lige ved lejlighed. Men det var det her med Maddan. Fødevareminister Dan Jørgensen der. Hvad er der nu med ham? Jamen, han skal i samråd her klokken... Jeg tror, det er klokken 2, han skal være der. Men jeg tror slet ikke, der er penge til i budgettet at give så mange penge til den overvågning af bier, som han ønsker. Ababa. Hvad du snakker om? Ja, altså, han vil jo gerne have, at der bliver styr på bierne, så han kan finde ud af, om de er økologiske. Det er meget svært. Hvem er det, der spiser bier? Nej, honning. Det er biavlere, det handler om. Spiser de bier? De må ikke spise en bi. Nej, det er ikke det. Det er, fordi det er meget svært at få økomærket som biavlere. Det er, fordi det er meget svært at få økomærket som biavlere. Ah, ja, okay. Ja, fordi man kan ikke kontrollere, hvor bierne flyver hen. Så det er meget svært at sige, om det er en økologisk blomst, det der. Hva? Så vil han have overvågning. Hvad for noget? Er det en økologisk blomst? Ja, der hvor bien flyver hen og henter sin pollen. Ja. Ja. Blomsterne og bierne. Ja, blomsterne og bierne. Ja, hvad laver de? Hvad snakker du om? Snak med din kone om det, hun er læge. Kirsten, jeg det ved hun der. Hør nu her, Kirsten. Han vil så have fuld overvågning af bierne for at finde ud af, om de er økologiske. Ja. Og han kan typisk ham og vil belure noget af det smukkeste her i verden. Mm. Han kan ikke få penge til det, for pengene er allerede brugt. Nå, på hvad? Ja, hvad tror du? Overvågning, Kirsten. Ja. Mm. Af den danske befolkning. Er der en historie her? Der er en historie. Godt. Godt arbejde. Flot lille mand. Tak. Det var godt. Ja, tak. Så må vi ikke ændre adfærd, bliver politikerne ved med at sige. Jeg skulle aldrig have indført det der spørg bare Twitter. Altså, det er ikke nu, du skal svare, Kirsten. Jamen, man skal da svare på alt. Jamen, det er ikke, når vi har en deadline her om 2 minutter. Kirsten, hvordan holder du din stemme så blød og smækker? Jeg starter dagen med et råt æg. Et råt æg? Spiser du et råt æg til morgenmad? Det gør jeg da. 2, hvis jeg kan slippe afsted med det. Mm-hmm. Og så en kylling. En kylling? Jeg starter dagen med et råt æg og en kylling. Kirsten, tiden er løbet... kylling fra tanken. Tiden er løbet fra os. Vi er på om 20 sekunder. Det er det her med, at man... Bare stik mig i historien, og jeg kan godt læse op. Der. Er du klar? Jeg er klar. Godt. Vi er på om 5, 4, klar, parat, Ciao. Skarp. Ciao. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Maddan kaldte i samråd, og vi må ikke ændre adfærd. Fødevareminister Dan Jørgensen skal i dag redegøre for, hvilke initiativer han vil tage for at sikre, at danske økologiske biavlere ikke behandles ringere end økologiske biavlere i andre EU-lande. I Danmark er meget få biavlere godkendt som værende økologiske, da det er uhyre svært at blotlægge biernes færden. Dan Jørgensen kræver derfor øget overvågning af alle bier i Danmark for at sikre 100% økologi. Statsministeren har dog måttet skuffe den initiativrige fødevareminister med, at alle midler PT er allokeret til 100% overvågning af den danske befolkning, og at bierne derfor må komme i anden række. Nu gælder det
Nu gælder det først og fremmest om at blotlægge befolkningens færden, siger statsministeren i en kort kommentar til den korte radioavis. Flere og flere politikere opfordrer fortsat befolkningen til ikke at ændre adfærd oven på det voldsomme terrorangreb sidste weekend. Vi må ikke lade os kue af en enkelt galning, der har fået Koranen galt i halsen. Vi virer ikke en tomme, og vi skal hver især i dag, i morgen og fremover kæmpe for det frie og åbne samfund, er blot nogle af de kommentarer, som danske politikere er kommet med oven på terrorangrebet. Men nu kommer det frem, at politikerne i virkeligheden bare mener, at borgerne ikke skal ændre adfærd. Politikerne selv skal naturligvis bruge angrebet til at indføre udvidede beføjelser til Forsvarets Efterretningstjeneste og PET, siger justitsminister Mette Frederiksen til den korte radioavis og fortsætter. Vi har styr på det! Bare keep calm and carry on, som man siger. Og det var altså den korte radioavis med mig, Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Ja, tak. Altid, Kirsten. Og har du noget med næsen? Vil du have en serviet? Vil du have en serviet, Kirsten? Puha. Vil du have en serviet? Det var en ordentlig snotter. Ja. Det er fordi, jeg ikke har fået frokost endnu, så bliver min slim helt... meget, har en meget høj viskositet. Mm. Jeg satte sig i min nisse. Hvad hedder det, Kirsten? Jeg har en skandale. Du har en skandale? Jeg har en skandal. Det lyder godt. Det er en yogaskandal. En hvad? Yoga. En hvad? Bikram yoga. Bikram yoga. Ja. Ja. Ham, der har opfundet det, han er rigtig klamret. Hvad har han lavet? Ja, hvad tror du? Hvad tror du, man laver med sådan nogle yoga-piger i et 75 grader varmt lokal? Hvad tror du, han har gjort? På gæt. Ja, han har måske... Oh. Har han forgrebet sig på dem? Bingo. Ja. Det er lige, hvad han har. Og jeg sagde, det ville ske. Du sagde det vel? Jeg har sagt det fra begyndelsen. Begyndelsen af hvad? Første gang Mette Fugl sagde, jeg tager til yoga, så sagde jeg, pas nu på. Pas nu på, Mette. Du ved, hvad det er for nogle klammer der. Mm. Og jeg er blevet ved med at jogge lige siden. Hvad er det, du kalder det? Jogger. Jeg jogger. Du jogger? Jeg jogger. Går du til yoga? Nej, jeg jogger. Du jogger? Altså når som løber? Ja, jeg jogger okay, stadig. Ja, okay. Ja. Ja, det gjorde jeg, indtil det blev så populært. Jeg kan ikke holde ud og se alle dem, der løber. Nej. Og men hvad? Jeg sagde det. Jeg vil bare sige, at jeg sagde det. Ja. Hvad? Okay. Jeg sagde, at det var et spørgsmål om tid, før der var nogen, der forgreb sig på nogle trætte, svedige, dehydrerede kvinder. Ja, og det er der så nogen, der har gjort nu? Ja, selveste lederen. Han er ved at ryge kashotten for. Okay. Og det synes jeg er en god historie. Ja. Han har lavet en Bill Cosby. En Bill Cosby, ja. Ja. Skal ikke bilde mig ind, at han ikke har gjort det også? Nej, det har han da sikkert. Det må da også være svært med et helt lokale fyldt med nøgne kvinder, ikke at gøre noget. Nøgne? Ja, at Bikram yoga, er det ikke sådan noget hot yoga, hvor man skruer helt op for varmen og smider tøjet? Du smider da ikke tøjet, Rasmus. Hvad er det for noget? Jamen, det tror jeg, man hvor gør. Hvor er det, din hjerne går hen? Hvad er det eneste øjeblik? Nej, men det er da konceptet, ikke? Er det konceptet, at man går ind i sådan sauna? Ja, det er varmt, fordi du sveder. Men du skal jo svede ud, men du skal ikke være nøgen. Nej, men så har man da ikke så meget tøj på i hvert fald. Nej, det har man ikke. Det må da også det være. Det er heller ikke det samme. Jeg siger bare, at det må da være svært som yogainstruktør at se på så mange smidige... Nå, og så er det kvindernes skyld. Nej, det er det ikke. Så bare fordi, at de er smukke og ikke har noget på, så er det okay at voldtage dem. Nej, nej. Hvad med, at du bliver imam, Rasmus, med den slags udtalelser? De er selv udenom det. Jeg kunne jo ikke gøre for, at jeg voldtog hende. Hey, Kirsten, jeg siger ikke... Fordi jeg var sådan en liderbuks, der gik igennem parken en mørk aften, og hun stod der i sine stiletter, og så var hun jo selv udenom det. Jeg fordi siger... jeg er fysisk stærk nok til at overmande hende. Ja, jeg siger ikke, at I selv er udenom det. Hvad var det så, du sagde? Det må da også være svært for den lille mand at lade være at voldtage. Nej, jeg kan bare godt forstå, at han bliver fristet i hvert fald. Altså, jeg forstår godt yogainstruktøren. Ja, det kan du bilde mig ind. Nå, jeg forstår selvfølgelig ikke, at han voldtager. Hvad med, at I mænd fik lidt styr på jeres seksualitet? Hvad? Okay, hvad er det med den historie der, så? Siger hvad du så, hvis jeg lige viser dig en ankel her? Så, det... kan du også, så kan du heller ikke styre dig? Jo, det kan jeg godt, Kirsten, tror jeg. Nå, hvad er det? Hvorfor ikke? Hvorfor kan du? Hvad er det, der gør det? Det er jo min egen skyld. Jamen... Fordi jeg lige tabte en papirsklips.
Og så kommer du farne. Vi skal ikke igennem det her engang til, hva'? Fordi jeg siger, at hvis du som yogainstruktør, som mandlig yogainstruktør, står inde i et sauna-lignende lokale med en masse lækre kvinder, som står i den ene vanvittige stilling styr efter dig, den anden. Rasmus, styr dig, før du siger noget, du ikke kan tage tilbage. Pas nu på, lille mand. Pas nu på, hvad du siger. Fint. Så han skal selvfølgelig ned med nakken. Du kan slet ikke høre det selv. Det er imponerende. Nej, men lad os da bare lave den nyhed. Jamen, det har jeg da så sandelig også tænkt mig. Ja. Jeg er ikke en voldtægtsapologet. Det kan jeg godt love dig for. Det er godt. Så skal vi altså have noget snask. Noget snask? Hvad har du? Jeg har et telefonnummer. Er det din kilde? Mhm. Shh, kilden. Skal vi ringe? Åh, du ringer nu. Aha. Hallo? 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 Hej, ven, det er Kirsten. Hej, Kisser. Hvordan går det med dig? Det går godt, Kisser. Jeg har savnet dig, ven. Ja, jeg har også savnet dig, Kisser. Hvad går du over? Jeg har lidt ondt i ryggen, godt nok. Nå, hvad er der sket med dig, ven? Jeg er jo lige flyttet, mig og Jan. Nå. Hvad siger han? De er flyttet. Og så har du båret alle de tunge ting, ven. Hvorfor hører du dog ikke nogen flyttemænd? Betaler jeg dig ikke nok? Jeg synes nu, at det er meget rart at have sådan en ting, man lige kan gøre. Hvad? Altså lige kan og gøre? Så vi jo... Ja, altså flytte, ikke? Altså så... Og der er jo simpelthen ting fra et helt liv i sådan en bunkerlov, ikke? Kirsten, kunne du bede mig om at komme til sengen? Det har du ret i. Kirsten. Da jeg flyttede ud til Dalgas Boulevard, der havde jeg over 150 flyttekasser. Og det var jeg slet ikke klar over. Kirsten? Ven. Nej. Vi skal lige komme til sagen. Hvad er der? Vi har lidt travlt. Lad mig nu lige snakke med killen. Han har lige flyttet, det er en stor del. Ja, men stor det er ting ikke... i ens liv. Ja, men det kan vi jo ikke bruge. Nej, men det jeg opdagede var så, at jeg havde taget en hel masse ting med ude på Dalgas Boulevard, som jeg senere hen smed ud, og det var da for svært. Nej, det er altså dumt. Men man kan jo få sådan noget opmagasinering. Det fandt vi ud af. Ja? Hvor er ude i Pelican Storage? Ja, nej, vi brugte noget, der hedder Sureguard. Nå, det er smart, synes jeg. Kirsten. Hvad er der? Ja. Kom lige til sagen. Nå ja. Hvor er du flyttet hen? Nej. Ude i nordvest. Nå. Hvorhen, hvad laver du derude nu? Det kan vi altså ikke bruge, det her. Jamen, jeg er faktisk flyttet ind lige ved mit nye arbejde. Ja? Hvad er det for noget? Altså lige der ved Grundtvigskirken. Prøv lige at høre. Jeg er oppe i Matas. Nå. Er der sket noget snask derude? Jeg tror, jeg holder altid lige øjnene op. Og jeg tror... Til dig. Kom nu. Hvad siger du? Jeg tror, jeg har en stor nyhed. Er det rigtigt? Hvad har du til morven? Du ved, den begravelse, der var i går. Ja, hvad var den? Politikerne, der mødte op til den. Ja. De var slet ikke ked af det. De var skide ligeglade. Nå. Og hvor ved du det fra? Jamen, lad mig da sige det på den her måde, kisser alle spindokterne. Det var lige inden at købe lidt lækkert for at få krokodilletårne på klæde, hvis du forstår sådan en. Marcipanbrød? Fisk eller kris? Så lad mig sige det på den her måde. Det er altså første gang i meget lang tid, at jeg sælger creme til Nora Reddington, der ikke er til indvortesprog, hvis du forstår. Har hun problemer med hæmorider? Nej, altså den balsam, vi solgte i går formiddags, ja. Det var altså ikke de tre striber. Det er den... Hvad siger han? Du er nødt til at stille dig op på en stol eller noget med telefonen der. Der er dårlig forbindelse ude fra Nordvest. Jamen altså...
Hvad du siger? De var smurt ind. Alle politikerne, de var smurt ind i tierbalsam i hele ansigtet, for at se ud som om de kav. De kom ind som græshopper, og støvsugede de hele butikken. Hvad for noget? Hvad du siger? Alle politikerne købte tierbalsam? Ja. Og hvor er det, hvad er det for en forretning, du arbejder i? Matas, Lille Grundtvigskirken. Nå, det er spændende. Det er jo for sindssygt. Hvad var det kun tierbalsam, som købte de andet? De købte så meget tierbalsam. Vi har slet ikke mere tilbage på varelageret. Det må jeg sige. Mm. Mm. Det er en god dreng, du er, ven. Det skal du vide. Mor sender dig lige og lidt godt til weekenden. Det lyder dejligt, Kisser. Nu er vi jo lige flyttet, så... Jamen, jeg sender dig det på MobilePay. Det er super. Jeg sender dig det på MobilePay. Det er super, tak for det. Jeg har en hemmelig konto over i Handelsbank i Sverige. Der sender jeg den fra. Mor er rigtig stolt af dig, ven. Jamen, selv tak, Kisser. Du ringer bare, ikke? Jo, det kan du tro. Og så spis en pizza for mig. Det vil jeg gøre. Hej. Den er stensikker, den der, Rasmus. Ja, den er meget god. Hvad sagde jeg? Krokodilletår? Ja. Hvad? Det er godt set. Det er godt set, Kirsten. Den her. Men det... Ja. Tuden her på mit ansigt. Ja. Den tager ikke fejl. Men den tager aldrig fejl. Nej. Jeg synes bare, det har været svært at aflæse Helle Thorning. På trods af tierbalsam. Ja, tak. Hvorfor tror du det? Hvad? Hendes ansigt sidder på nåle. Nå, ja. Ja? Ja. Hun er jo... Hendes ansigt er fuldstændig fyldt op med nervegift. Ja. Botox, Rasmus! Ja, jeg forstår det godt. Nå? Det skal vi bare ikke gå ud og sige. Det tror jeg, det er sådan noget, det gør man ikke. Det er i hvert fald ikke noget, du bestemmer. Nej, men det er bare sådan ligesom med... Jeg har aldrig holdt på folkehemmeligheder, og det kommer jeg aldrig til. Jeg siger, hvad folk godt ved, og også det, de ikke ved. Og hvad vi ved. Men der er jo nogle ting, som man holder tæt. Altså med hensyn til for eksempel prinsgemalen, med hensyn til... Hvad, han er blevet årets hundeven, det ved jeg aldrig. Nej, det der med, at han er... God til at digte? Nej, det der med, at han er sådan lidt... Man har løse håndleder, ikke? Ligesom... Jamen, det er jo, fordi han aldrig har lavet manuelt arbejde. Han har aldrig styrket sit håndled. Ja, men det er bare en af de der hemmeligheder, man ikke siger, ligesom Anders Fogh og sådan noget. Bare han ikke har haft et rigtigt arbejde? Nej, han også er lidt løse håndled, at man ikke siger det. Ja, Anders Fogh, han er politiker jo. Ja. Han har jo heller aldrig lavet noget. Og Bertel Hård, ikke? Hvad er det med ham? Ding dong. Op på øverste etage. Det siger man jo ikke. Bertel Hård og ding dong. Nå, men er det ikke sådan nogle ting, man bare siger som journalist? Sådan noget alle ved, men... Nå, du mener, at Bertel Hård er sindssyg, både Anders Fogh og prins Henrik er homoseksuel? Ja. Hvorfor siger du det ikke bare? Nå, men jeg vidste ikke, om man måtte sige det, så... Jeg hader alt det der innuendo. Ja. Ud med sproget, du. Ja, men der... Du går som katten op med varme grød hele tiden. Det er også derfor, at folk har svært ved at respektere dig. Men fordi det, de ved ikke, hvad det er, du prøver at sige men til men det dem. Er det samme med Helle Thorning. Man siger jo ikke, at hun har botox i hele ansigtet, eller? Nej. Hvad siger man så? Jamen, man nævner det ikke. Man gør og det hun ikke. Har en fastelavnsmaske på? Nej. Men man nævner det bare ikke. Hvorfor ikke? Ja, det ved jeg ikke. Det er bare sådan en... Det er da besynderligt, at hun i en alder af næsten 50 ikke har en eneste rynke i hele krydderen. Mm. Hun kan jo ikke rynke panden mere. Nej. Det kunne hun da godt i gamle dage. Det har jeg da i hvert fald set med mine egne øjne. Og det mister man ikke evnen til. Nej. Tænk på Karen Blixen i de gamle dage. Ja, hun havde mange... Hun havde jo plovfuger i ansigtet. Ja, det er rigtigt, ja. Og hun var da egentlig meget køn. Smuk kvinde. Ja. På vores 50-kronesedler i gamle dage. Ja. Før der kom en bro. Vi er på om 45 sekunder nu, Kirsten. Ja, tak. Hvad er det, vi har her? Jeg har... Vi skal have fundet en overskrift til yoga-historien. Kan vi lige brain på den? Ja. Jeg har skandale i yoga-buksen. Yoga-modder til frit udsyn. Yoga-modden. Det kilder i yoga-modden. Ja. Blevet krænket på yoga-modden. Fem tibetanere og en solhilsen. Nej, den er for krænket. Mm,
frit udsyn til... Modden. Yoga-modden, ikke? Frit udsyn til modden. Oh, hvad med den her? Ja. Sådan fik han bikrammet på dem. Sådan fik han bikrammet på kvinderne. Med bikram-yoga, ikke? På modderne. Den tager vi. Oh. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krebs Hørsholm. Vi bringer en servicemeddelelse. Ny meningsmåling. Statsmandseffekten udbliver for Helle Thorning. Og skandale i yogabuksen. Sådan fik han bikrammet på kvinderne. Men vi starter med servicemeddelelsen. Hvis du skal bruge saltvandsdråber og tierbalsam, kan du desværre ikke få fat i det område omkring Grundtvigskirken i København. Efter Finn Nørgaards bisættelse i går kom en sværm af politikere forbi og støvsugede et helt område på omkring 3 kvadratkilometer. Vi har aldrig skulle levere forsyninger til så store mængder krokodiltår før, siger en talsmand for Handelsforeningen Nordvest til den korte radioavis. En tilfældig borger, der døjer med ømme led og leder ked af, at hun ikke kan få fat i en omgang tierbalsam på grund af de politiske skadedyr. Det virker, og jeg kan også mærke på min albue, at det giver regn, siger kvinden. Ny meningsmåling. Statsmandseffekten udbliver for Helle Thorning. Selvom statsminister Helle Thorning-Schmidt har deltaget i den ene mindehøjtidlighed efter den anden med en bekymret mine og tår på kind, så har det ikke flyttet stemmer til rød blok. Både Jens Stoltenberg og senest Frankrigs François Hollande oplevede ellers et kæmpe boost i popularitet, da de to lande havde været udsat for terrorangreb. Livsstilsekspert Henrik Byer forklarer til den korte radioavis, at Helle Thorning ellers har gjort alt det rigtige, men hun simpelthen har spillet på den forkerte hest. Statsministeren er gået efter bevaret ungdommeligt botox-lugt, men på grund af indgrebene har hun desværre ikke kunnet udtrykke den nødvendige medfølelse, der er så tvingende nødvendig i sådan en situation, siger livsstilseksperten. Skandale i yogabuksen. Sådan fik han bikrammet på kvinderne. Opfinderen af hot yoga og bikram yoga, Bikram Choturi, er nu beskyldt for at være yogaens svar på Bill Cosby. Og det er altså ikke yogaens svar på en sjov nære, men derimod yogaens svar på en sjov voldtægtsmand. Den aldrende indre bliver nu af to kvinder anklaget for ved hjælp af en vanvittig hård yoga i op mod 18 timer i træk og temperaturer på op mod 50 grader at have udmættet kvinderne i sådan grad, at han med lethed kunne overmand må stikke lyset ind i deres hilsen til solen. Det var altså den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krebs Hørsholm. Ja tak, Kirsten. Spørgsmålene vælter ind på Twitter. Ja. Så kom dog på Twitter for helvede. Der er altså også folk, der spørger på Facebook. Bare lige en lille kommentar til nyhedsoplæsningen der, Kirsten. Du kom til at droppe N-bomben igen. Jeg sagde da ikke nikker. Nej, men du sagde nære. Nå, uha. Så før mig bort her, betjent. Nej. Det er bare, var vi ikke blevet enige om, at vi skulle prøve at undgå det ord at sige afroamerikaner og afrodanskere? Hvorfor skulle jeg sige afroamerikaner? Jamen, var det ikke Bill Cosby? Han er da afroamerikaner. Han er da nærmand. Hvad er der nu i vejen? Han har da spillet læge og alt muligt. Han er da en udnyttet nære. ja, men man siger jo bare afroamerikaner. Du kan også bare kalde ham fra afrovoldtægtsmanden. Og det vil sikkert ikke passe ind i din politiske korrekthed. Det er det med problem med politisk korrekthed, Rasmus. Mm. At der er altid nogen, man overser. Det er præcis det samme med de emojicons. Og nu skal der være en brun mand og en lidt mindre brun mand, og det er jo hele flykkerfarvepaletten, der efterhånden skal være. Men hvad så? Man har jo altid glemt noget. Hvad med dem uden store tå? Mm. Skal de ikke også have en emojicon? Grow up! Ja. Jeg overgår heller ikke lige at tage den her diskussion nu. Der er en, der spørger, hvornår der bliver udskrevet valg. Kan du svare på det, tror du? Ja, det kan jeg godt. Udskrevet valg er en formalitet. Valgkampen er i gang. Åbn øjnene. Nå ja. Hvem spørger? På Facebook eller ja, hvad? Ja, det er Facebook. Det er Eva Andrea. Eva Andrea? Mhm. Eva Andrea Eriksen. Har du nogen på Twitter? Ja, der er en, der spørger, hvem bliver landets statsminister året om? Christian Thulesen Dahl. Og lige frem. Jeg vil sgu ikke komme bag på mig. Så er der en, der spørger, og den er lige i hovedet på dig. Hvad ville være dit bedste råd til en, der gerne vil blive lige så god en voice actor som dig, Kitter? De nævner ikke dig med et ord. Og de tænker på satirsdag i går. Kvinden med de tusind stemmer, det er mig. Du tror ikke, de tænker på min Yahya Hassan? Jeg lavede en ret god Yahya Hassan. De vil godt være klar over, at den dårlige Yahya Hassan ikke var mig.
Mm. Ja, jeg har sådan taler jo sådan her. Nej, det gør han ikke. Det gør han da. Nej. Jo. Kirsten, du godt. Prøv lige at høre dig selv. Sådan taler jeg. Jeg stoler ikke på magthaverne. Sådan siger han ikke. Det gør han da. Nej, han siger, jeg stoler ikke på magthaverne. Det er meget jeg kan slet ikke høre det. Kan du ikke høre det? Nej, jeg kan ikke høre det. Du er ingen steder. Hvem er du? Jeg ved det ikke. Nej, men han har aldrig talt som Pumba for Løvernes Konge. Hvad mener du? Den der, den stemme, du laver. Du kan lave én stemme. Den lyder nøjagtigt ligesom Pumba for Løvernes Konge. Hvad snakker du om? Jeg prøver at lave den igen. Hvem skal jeg være nu? Jeg kan være en hvilken som helst. Ja, prøv du at være jeg er Hassan, og så sig, da jeg var et vortesvin. Jeg hedder Jaja Hassan, og da jeg var et vortesvin. Hvad snakker du om? Det lyder nøjagtigt som hvorfor skulle han sige, at han var et vortesvin? Det lyder som Monty Mus fra Nødpatruljen. Der var den. Ja. Grib du bare ud efter de små græstår, Rasmus, og se, om der er noget, der hænger ved. Mm. Men jeg synes, du skriver godt. Ja, altså, det er nogle gode sketches. Jeg kan godt forstå, at du føler dig for smået, fordi alle, de kun siger til mig, at de synes, at jeg er god. Klar, skarp, parat, Kirsten. Nu kører vi. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Tysk anklagemyndighed tiltaler dansk imam for hets mod jøder, og NSA opfører sig som et umuligt barn. En imam fra Grimhøjmoskeen i Aarhus bad under en prædiken Gud om at ødelægge alle de sionistiske jøder. Tæl dem og dræb dem hver og en. Skån ingen af dem og få dem til at lide forfærdeligt, skulle imamen altså har udtalt. Udtalelsen, der i første omgang kunne virke som opfordring til at slå jøder ihjel, skal der ikke tages helt så bogstaveligt, udtaler Usama El-Sadi, som er talsmand for Grimhøjmoskeen. Når en imam siger, dræb dem hver og en, så mener han ikke alle. Alle jøder skal dræbes hver og en, men kun de onde jøder, der spiser børn, forklarer han med et smil. Justitsministeren vil på trods af den tyske tiltale mod imamen ikke foretage sig noget som helst. La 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 la, siger Mette Frederiksen og stikker fingrene i begge ører. Nu kommer det frem, at Forsvarets Efterretningstjeneste nye terrorpakke har skabt store problemer for USA. Terrorpakken giver nemlig Forsvarets Efterretningstjeneste langt flere beføjelser, end NSA har, og det har fået NSA til at tisse. Den danske regering kunne altså godt lige have koordineret det med os, inden de gav sådan en stor pakke til Forsvarets Efterretningstjeneste. Nu vil vores lille NSA jo også have, siger de irriterede par, der repræsenterer Obama-administrationen. Men det er terrorpakkens forældre Nikolaj Vammen og Mette Frederiksen ligeglade med. Det skal jo ikke ligge os til last, at amerikanerne ikke elsker overvågning af borgere lige så højt, som vi gør. Jeg skammer mig ikke over, at vi har råd til at give lige FE lige, hvad de peger på. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Ja, tak, Kirsten. Der er kommet et spørgsmål til på... På spørg bare, Kirsten, Birgit. Ja? Det er, hvor mange bejlere har du? Åh, alle spørger mig om det. Og ja. Ved du hvad, så sent som i sidste uge, der blev jeg af Peter Lodahl inviteret på frokost ude på, på operan. Nå? Han skal være termino i deres opførsel af Slyder og Vrøvl, Mozarts opera og Tryllefløjten. Og han er sådan en pæn mand. Og så skrev jeg til ham, at jeg glæder mig til at se ham, og så siger han, Kirsten Birgit, kom op på min, Du bliver helt for fjamsk, Kirsten. Og han er så smuk en mand, og jeg har takket, ja tak. Og vi skal spise frokost og have et glas efter forestilling. Så det er én bejler? Ja, det er den ene af dem. Der er flere? Jason Watt. Racerkøren? Uden ben? Han har ben. Han kan bare ikke bruge dem. Mm, så det er to. Er der flere, Kirsten? Så skal du sige det. Jeg kysser jo ikke og fortæller om det bagefter. Men jeg kan da godt sige, at... Eske Villerslev har også godt øje til mig. Så tre, som du vil ud med. Men læg mærke til, hvor bredt funderet det er. Ja. Jeg kan imponere såvel en operasanger som en lam racerkører over til en forsker. Mhm.
Men det synes jeg må være svar nok, så skal vi ikke dykke videre ned i dit kærlighedsliv. Men du har flere? Er der flere? Så bare kom med en sidste. Jeg siger bare... Prins Ranier. Så siger jeg ikke mere.